Så jeg vil vise, hvad der foregår i det her lille princip. Jeg tager lige slangen af pumpen, så I kan se, hvad der egentlig foregår. Det er rent faktisk bare afgangen fra min pumpe på den her Juvel 180 liters. Den originale pumpe, der sidder der en lille stus på, og den har jeg bare ført en ekstra slange på, som trækker vand ned. I stedet for at det kommer op i overfladen, så trækker den det ned, så der ikke er stillestående nede ved bunden. Og i den slange har jeg lavet et lille hul med en saks, som I kan se. Og der stopper jeg et ekstra stykke slange ned i. Og sørger for at føre slangen en lille smule den her vej hen, så vandets fremdrift det automatisk trækker luft med ned. Så kommer der automatisk luftbobler hernede i, og med den hastighed bliver de simpelthen formindsket, de her luftbobler, til bitte små bobler, og bliver kastet ned i vandet. Så larmer den lille smule her til aften, inden jeg skulle i seng. Jeg synes, det var for mig det gode. Så derfor så tog jeg et lille tot vat fra en mikrofon, og bare startede hernede i. Så er lyden for mennesket, så kan man sove om natten, fordi det er ret træls det der. Så den er over nu. Og nu sætter jeg en sådan til bare ned igen. Og så kører det bare, som det skal. Kan I se? Det er faktisk et meget simpelt system. Kan I have det godt? Hej så.